Danmarks indsamling 2016, den er jo færdig i morgen. I morgen aften er der et stort show på DR. Men i dag har der været sidste afleveringsfrist for alle børnenes gode gerninger. Og i Sønderborg Kommune har børnene bare været flittige, det kan jeg godt love jer. Vi har i dag, jeg har talt alle de her gode gerninger, så jeg har haft rimelig travlt. Og jeg kan sige jer, at der er 6.727 gode gerninger. Og dem har alle børnene i Sønderborg Kommune lavet, eller alle dem, der har deltaget. Og det er vildt flot, fordi så har de faktisk været med til at give over 168.000 kroner til Danmarks Indsamling. Så vi er bare mega stolte af alle jer derude, der har været med. Og fra biblioteket her i Sønderborg og fra alle lokalbibliotekerne skal bare lyde et kæmpe, kæmpe tak til alle de dejlige, gode, søde børn og unge, der er her i Sønderborg Kommune. Tak skal I have.